Sådan begynder en hyggelig medarbejderudviklingssamtale. Og altså, det første, jeg vil sige, det er, at det er vildt fedt, at du laver radio hos os. Men sagen er, vi har et stort lytterproblem i Midt- og Vestjylland. Altså, der aner de stadig ikke, hvad Radio 24/7 er. Og det skal du hjælpe os med. Fordi du ved, jyder, de kan lide humor, og så kan de lide penge. Og det er her, du kommer ind i billedet. Jo, men nu handler mit program jo om mennesker, og om hvad man kan med terapeutiske samtaler. Det er faktisk noget, jeg er uddannet i, så det er ikke et sjovt program. Det er faktisk alvor. Jo, jo, men altså, derfor kan det jo godt være sjovt. Altså, også. Fordi jyderne, de stoler ikke på sådan nogle københavnersnuder som os. Men de stoler på dig, hvis du er sjov. Jo, tak. Men hvis det skal være sjovt, så bliver programmet dyrere. Noget dyrere. Det må ikke være dyrere. Men hvis det kan være billigt, sjovt og jysk, så siger vi ja tak, ja tak og ja tak.